Jeg vil fortælle om mit aktieeventyr. Jeg tæmmede det bull market som en vild tyr. Jeg investerede i SoFi, de begyndte at flyve. Aktieprisen den var 24. Jeg tjener de der Warren Buffett knæster. Jeg sagde til min kæreste, køb dig nogle Prada tasker. For jeg er oppe 20%. Goddamn, det her aktiemarked, det er bare for nemt. Men vent, så gik prisen lidt ned. Jeg fik en smule ondt i min mandeskid. Jerome Powell snakkede lidt om inflation, og min aktie, de fik depression. Gik fra 24 ned til 20, ned til 15, ned til 12. Min bankkonto gik kold, det var ud af min kontrol. Jeg sagde til min kæreste, har du en kvittering på en taske eller to? Forget hvad, vi broke din fucking soul. So fine, gjorde mig til en broke guy. Det gjorde ondt i mellemkød. Nu står den vist på hav og grød. Det var fordi at SoFi, det gjorde mig til en broke guy. Den aktie er en kæmpe bitch. Jeg skulle lytte til Daniels pengetips. Så jeg lå i min seng i fosterstilling. Tænk på alt jeg mistede, yep, hver en skilling. Jeg skrev til et par af mine bedste venner. Seriøs, jeg kan ikke klare smerten længere. For jeg græder, jeg græder, jeg græder. Det her tab havde vist sig at være for meget. Og jeg investerede som en nævnesvag. Så jeg solgte SoFi og investerede det hele over i Tesla. De var op med 2%, og det var godt. Men næste dag vågner jeg så op og ser at SoFi har fået godkendt deres bankcharter. What the fuck? Det er bare fordi at SoFi gjorde mig til en broke guy. Ja, aktien den fik sparket, og så var den op med 20% næste dag i pre-market. Ja, bare fordi at SoFi, det gjorde mig til en broke guy. Jeg mistede deres største dag. Har vi nogen kvitteringer på de tasker fra Prada? SoFi, din store fucking fede cunt. Jeg skulle have holdt mig til en index fund. Sådan noget fucking lort, man, altså. Jeg har ikke råd til papiret på mit WC. Fik jeg sagt, at økonomichefen har en Ph.D. Det går nok ikke i økonomi, men det tæller stadigvæk som en Ph.D., så det er stadigvæk lidt relevant, ja. Det er bare fordi, at SoFi gjorde mig til en broke guy. Jeg skulle jo som Peter Lynch. Nu knippede aktiemarkedet mig med hver en inch. Det er bare fordi at SoFi, de gjorde mig til en broke guy. De fik deres bankcharter, men jeg solgte og nu ligner min bank et månekrater. I et halvt år bevarede jeg troen og holdt det ud. Den dag jeg solgte, altså den dag de får deres gennembrud. Wow. Investering er nok ikke bare for Johnny. Jeg har mistet alt for mange money. Alt for lav IQ, hvad så nu? Jeg kunne spørge Daniel, hvad jeg skulle. Måske er jeg god til andre ting, som at skyde med en bue. Skal du ud og skyde med bue eller andet? Det går godt. Ja, det kunne faktisk være, at jeg var bedre til det.